Her ser vi, hvordan en vektor x lig x1, x2, så det der vektoren x er skrevet som et antal gange den første enhedsvektor plus et antal gange den andre enhedsvektor. Her kan vi læse det er 1 ud til højre, 2 op. Så koordinaterne til x er lig 1, 2. Kalder vi disse vektorerne E1 og E2. Der har vi x er lig 1 gange E1 plus 2 gange E2. Nu kan vi prøve at sige, at vi vil have, at x skal være lig 3 gange E1 plus 2 gange E2. Så kan vi have lyst til at skrive det her. Det går ikke an. Måden vi skal gøre det på i stedet for det er, at vi skal dreje her og sige, nej, ikke her. Vi skal dreje i x og sige, x er lig 1, 2, 3 gange E1 plus 2 gange E2. 1, 2, 3, 1, 2. Nu skal vi rette alt, hvad vi har her. Nu har vi x er lig 3 gange E1 plus 2 gange E2. En ting, vi kan gøre nu, det er, at vi kan ændre på E1 og E2. Så nu ændrer jeg på E2, og vi ser, at positionen til x, den flytter sig efter hvert, som vi ændrer på E2. Så det vil sige, at hvis vi har en vektor med koordinaterne x1 og x2, her har vi x1 lig 3, x2 lig 2, 3, 2 står her. Ja, der afhænger positionen af vektoren faktisk af, hvad E1 og E2 de er.